sikker på, at når vi står her om 10 år, så er det altså nogle af de par, som vi ser lige nu ude på gulvet, som vi måske kan hylde som Europa- eller verdensmestre. Det er utrolig dygtige børn, der tager deres sport meget, meget seriøst og træner hårdt hver eneste dag. Næsten lige så hårdt, som vi træner i Vild med Dans, Vicky. Ja. Vi er klar. Cha-cha-cha. Suavemente, bésame, que quiero sentir tus labios besándome otra vez. Suavemente, bésame, que quiero sentir tus labios